to skal bolle. Nej, vi skal kraftedeme ikke bolde i en møghund. Jeg ved jo godt, du knæpper min søster og alt det der. Du ved nok. Okay, undskyld, men altså... Fandme på vilje. Tæve, mand. Skyld bolle. Fandme lækker. Undskyld. Tæve, mand. Jeg kunne fandme godt lige få på at knalde dig bagfra i røven, mand. Det kunne være dejligt. Knæpper dig. Ja, flyt din knæ fra min løg. Det er faktisk ikke så behageligt. Men ja. Ja, okay, det er i orden. Men skal vi ikke se noget tv? Det kunne være, der var noget spændende. Jo, det er i orden, skatter. Jeg tænder lige tv'et. Okay, jeg går lige over og klæder op, dit fede flæsk, skat. Så. Du ser godt ud bagfra. Hår. Jeg elsker bare Animal Planet. Det gør jeg også. Fuck, det er bare sexy. Det er... Hops.